Velkommen til VTC Business TV, som vi sender fra World Trade Center i Ballerup. Hvem er det, der er mest udsat? Ifølge statistikkerne, så er det piger under en 18-19 år. Hvilken type virksomheder vil I gerne have ud? Vores håb er som sagt, at vi kan finde nogle virksomheder, som har et produkt, som gerne vil ud på nye markeder. Peter, hvorfor skal jeg se levende billeder, når jeg står og tisser? Alle dem, der kom ind på toiletfaciliteterne og blev præsenteret for den her løsning, de huskede budskabet, når de forlod toilettet og blev spurgt ind til det. Rikke, hvad er stress? Stress er jo en naturlig reaktion, som vi mennesker vi har fået for at kunne henholdsvis kæmpe eller flygte for noget. The what og the how. The what, det handler om at sige, hvad fanden er det, vi laver? Altså laver vi ridehjelm, eller laver vi software, eller sælger vi oplevelser? Lars, for et år siden var der 10 virksomheder her i huset. Nu er der over 100. Hvordan er det gået til? Jeg tror, der er mange ting, der spiller ind. For det første har vi et rigtig godt koncept.